fanden. Åh, det gør faktisk sygt ondt på de her sten. Gør fucking ondt. Ej, hvor fanden. Åh, for satan. Hvis I gerne kunne tænke jer at få den her et vist sted, skal I bare lige give mig en melding ned i kommentaren. Så kommer jeg ud, og så... Frem med hænderne. Frem med hænderne! Vælg mig om. Hvad så allesammen, og velkommen til den her video her. I dag, der står vi med alle gutterne! Det er fordi vi... Ej, Ulle, find din fod, mand! Ja, nu står vi simpelthen nede i Frankrig. Vi er med familien Dahl på ferie. Og Valti har også kommet til. I dag, der skal vi simpelthen lave noget med i grineren. Ja, vi har fundet sådan nogle skum ting frem. Skum ting frem. Det ligner lidt... Giv mig den. Det ligner lidt en osterej. Bare lilla. Vi skal simpelthen lave sådan en, hvem er mest tilbøjelig til, hvor vi sidder ryg mod ryg. Så det bliver sådan der catfight edition. Valdemar og Olivia er sammen, mig og Rebecca er sammen, og Jose og Oscar sammen. Og så er der en, der stiller et spørgsmål bag kamera, og så skal vi altså være enige. I har sikkert set det her mange steder på YouTube før, det har vi lavet mange gange før. Straffen, den er simpelthen... Hvad? Åh, jeg skal lige tænde... Den er sygt kraftig, den her. Den er ikke så kraftig lige nu. Hvad med nu? Nu er den tændt. Ulle, ikke nu. Hvis ikke man bliver enige i det, man så er det altså straffen det her, man får vand. Det bliver rigtig spændende. Jeg tænker ikke, vi kan vente så meget længere. Lad os bare komme i gang med den her video. Inden den her video slutter helt, kan vi så ikke se, om vi kan komme op på 10.000 likes på den her video her. Det kunne være fuldstændig fantastisk. Og så hvis du ikke er subscribe til kanalen nu, så hop lige hernede på den røde knap. Vi er så tæt på 200.000 abonnenter, så hop ned og subscribe. Lad os bare komme i gang med den her video. Ja, yeah, mand. Hvem har dyrket mest motion igennem hele sit liv? Og I er simpelthen enige i? Ja, mand! Hvad er faktisk med den her osteharps her? Hvem går mest op i sine smykker? I sine smykker? Og I er enige i? Yes! Shit, jeg troede det. Hvem går mest op i mærkevarer? Er I enige igen? Ja, satan! Hvor er de nemme, mand! Mega nemme, dem her! Hvem er bedst til at lave drinks, koster i cocktails? Er vi enige? Hvem har flest hvide sokker? Hvem har mest betændelse? Betændelse. Er vi enige igen, eller? I er enige igen, ja. Det kan jo ikke passe. Hvem er mest betænksom? Er I 100% sikre på jeres svar? Er I 100% sikre på jeres svar? Okay, nej. Mere! Sprøjt mere! Sprøjt mere vand! Brønd ham i ansigtet! Brønd ham i ansigtet! Kraft, det er man nødt til at snyde for, at I er uenige. Okay, vi kører videre. Hvem spiser mest usund? Godt, I er enige. Det er så nemt, jo. Det er så nemt. Hvem træner mest? Godt. Er vi enige der også? Er vi enige, eller hvad? Giv mig lidt vand, jeg keder mig. Okay. Den er kraftig, den der. Den er kraftig, men det er ligesom, når jeg... Godt. Hvem har den fedeste Instagram? Og I er simpelthen uenige! Skål, hvad skål det? Woooo! Giv mig en lille fancy klipklapper. Det er ikke slugt den! Ulle, sluk den! Sæt dig ned! Så er det godt. Ulle, giv mig den der. Hvem har den flotteste tøjstil? Okay, I er enige? Yes! Ulle! Sæt dig ned, Jus. Hvem laver de bedste sandwich? Det passer jo ikke, Ulle. Det passer jo ikke, mand. Hvad mener du? Hvem? Ræk du den også op? Prøv det. Leverpostej med Asia. Shit, det er godt. Det er sygt sandwich. Det er sindssygt godt. Hvem er brunest? Okay, den var ikke god. Mus! Det er bare sådan en bleg lort. Man får fregner i stedet. Var det shit? Hvor er det, mand? Åh, for satan, ja! Ikke kom kameraet! Nu er det fucking Just, der skal fucking styre den her, mand. Okay, nu er det selv Ole og Valdi. Valdi. Kan vi lige komme op på 10.000 likes, så Ole hun kan starte en YouTube-kanal? Du skal mindst have 100.000 likes. 100.000! Hvem er mest tilbøjelig til at kaste op efter et shot? Det er vores endelige svar. Så skal jeg sprøjte med. Ja. Fucking lorten! Hold da, den stopper sgu da ikke! Stop den! Det er sgu da overfart. Hold lige kæft. Hvem er mest tilbøjelig til at tage de samme underbukser på i 2 dage i træk? Så kommer sandhederne på bordet! Hvor er I fucking dårlige? Fanden, stopper kraft! Ej, muskelig stavler! Ej, jeg synes på med øjnene! Nå, det var fordi du har sprøjtet mig i øjnene, ikke også? Hvem er mest tilbøjelig til at give eller få et tantekys og synes det er okay over for sin kæreste? Vi skal have et svar! Kigger du, Ole? Ole! Lille lort! Det er straffen, når man kigger. Kigger du også, Valde? Nej, jeg kigger. Han kiggede! I får den lige igen.
Okay, enig. Hvad siger Ole? Ole. Ja, der bliver noget at snakke om efter det her, det er helt sikkert. Ja, hvem skriver først til den anden? Hvor er I dårlige? Ej, for fanden, det er sgu da løgn. Du skal trykke den ind! Ja, det sørger sig. Åh, så kører vi kraftedeme. Okay, er I klar? Hvem er mest tilbøjelig til at slå op for 10-1 million kroner? Åh! Oh. Øj, er det jeres endelige bud? Ja! Millioner er jo ingenting. Gud, jeg er 10 millioner, så er det. Godt, piger, er I klar? Ja. Hvem tør så flest gange i numsen? Okay, du må rette det. I er enige? I er enige, da. Hvem græder oftest? Ej, for helvede, lige med jer to, der... Nej, det er mere fordi Valdemar er sådan en hardcore bad boy, du ved, han græder ikke. Ej, hvis det er mig, så er det mig, der rækker den op. Hvem er den mest opgivende? Det er jeres endelige bud. Hey! Så er der vand! Han kan lide det, han kan... Så hårdt sprøjter den simpelthen. Den er vild, den der sprøjt der, det er jo helt vildt. Ole, sæt dig. Du har noget på ryggen der. Har du noget? Også dig, Ole. Sindssygt, det er jo vask biler med den her jo. Okay. Mus! Skal du have mus? Ja, mus. Nej, mus. Ej, hvem kunne finde på at æge en kat flest gange på hovedet? Det er ikke svært, vel? I er enige der, det er godt. Hvem er mest offensiv på de sociale medier? Ej, Valdi, skal han have et sprøjt for det? Ja, kan du fjerde. Ja, tak. Sidste her. Hvem er mest afhængig? Den er også det øverste. Er det Daddy? Jeg er fandme glad for, at jeg ikke fik noget vand. Mus, prøv lige stille derinde, mus. Hvorfor, mus? Prøv lige stille derinde. Okay, mus. Prøv lige stille der. Jeg er I fucking klar, eller hvad? Nå, jeg tør ikke kigge ind i den. Hvem af jer to kan først rejse op og sætte sig ned igen? Okay, det var så begge. Altså, hvad laver du? At altså, du skal række en ting op i vejret? Put det her vand godt. Er det fandme en vej? Det er bare, kan jeg gøre det her, mus? Stå for os, det er aftalt ikke i ansigtet. Det er det, vi har stadig aftalt ikke. Nu skal du ikke bogte dig. Hvem har den bedste røv? Er det jeres endelige bud? Er I helt sikre? 100%? Så får I bare vand. Ja, du skal i hvert fald have i hovedet. Hvem er dårligst til at stoppe om morgenen? Åh, det var hurtigt der. Ja, der slap I. I vil enige der. Ej, ups, det var en fejl. Hvem er mest i bolden til at tage i byen med George? Det er fandme nede at gå i byen med George. Hey! Jeg vil sgu da... Hey! Åh, du venter på at åbne mine øjne, så du lige kan sprøjte på øjnene igen. Prøv at fortælle dig. Ah, så fast igen! Hvem kysser bedst? Kunne du se det ud af øjenkrogen der? Du må fucking ikke kigge! Jeg giver ham noget, giv ham noget! Han vil gerne have det jo! I må ikke snakke, okay? Vi skal holde kæft. Vi får den lige igen. Hvem kysser bedst? Åh, hvor er I søde! Hvor er I søde! Nydels på ham, manden! Åh, det vil jeg også lige prøve. Åh, den er hård, den der jo! Hvem er mest i bold til at give den anden ret? Sæt, nu springer jeg! Nu vil det eksplodere! Er I klar? Har I de jeres endelige svar? Motherfuckers. Ah! Nå, I var sgu da enige. Hvem er mest tilbøjelig til at kalde sig selv Hitler en uge på alle sociale medier for et livstidsforbrug af Pringles? Ja, den var lidt mere hardcore, den her, hva'? Den var sindssygt op i hovedet, den der jo. Ej, altså, Kasper, helvede, du elsker Pringles, mand! Hvem af jer to svarer den anden nu? Hvad? Hvem af jer to svarer den anden nu? Det kan man ikke sige. I får lige lidt på numsen der. Det er altså lidt rart. Lige at få sådan en. Hvem har den største pik? Føler jeg rette? Ej, hvad fanden hedder sådan noget? Ej, op med den igen, Bæk! Kan ikke tage de svar om! I har virkelig fået sådan vand hver gang. Sig, at du er meget mindre sej end Oscar. Jeg er meget, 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 meget sej end Oscar. Jeg synes, Oscar sejrer. Passer ikke. I skal ikke kysse. Ingen kysning! I må ikke kysse! Hvad er fuck systemet? Kom her! Okay, er du langt hurtigt? Åh, hurtigt! Tre! Det er bare sådan en skælde. Hvem laver bedst mad? Ja, der er I enige der. Hvem laver bedste videoer på YouTube? Hvem laver de bedste videoer på YouTube? Er det jeres final answer? Yes! Der er I uenige der. Der er simpelthen uenige. Yes, så blev vi simpelthen færdige med den her video her, og vi vil sige tusind tak, fordi du har set med. Yes, som I så fik vi simpelthen sat kærestebarnet her lidt på prøve, og det var sgu meget grinere lige at finde ud af, hvad man var enig i, og hvad man ikke var enig i. Vi har lavet den her før, mig, Elias, Bix og Jus, men det var sjovt lige at få Ole og Valti med, så fedt, I gad at være med. Og hvis du godt kunne lide den video her, så husk at smide et like på den, og hvis du gerne vil se flere videoer som denne her, så husk at abonnere på vores kanal, så vi kan ramme 200.000 abonnenter meget snart. Og så håber vi bare, at vi ses i næste video. Vi ses. Hey.